Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag laver vi Charlie Challenge. Jeg ved godt, det er noget virkelig gammelt, men stadig, jeg prøver det bare lige i dag. Så vi skal bare lige lægge vores blyanter, hvis vi kan. Så har vi dem. Okay. Okay. Charlie, do you wanna play? Charlie, do you wanna play? Charlie, do you wanna play? Do you wanna play? Charlie, do you wanna play? Jeg svæver til fucking Gud, jeg gjorde ikke en skid. Okay, vi prøver igen. Så der vil kameraet ned. Så skal vi lige rejse den op igen. Ja, det var roligt. Okay, Charlie, are you mad? Hej. Charlie, are you going to kill me? Charlie, are you going to kill me? Charlie, are you going to kill me? Charlie. Charlie, are you going to kill me? Oh my fucking god. Jeg svæver til fucking Gud. Charlie is a savage. Get that. Sådan, han gider ikke. Okay, vi prøver igen. Det bliver til sidste spørgsmål. Okay. Charlie, are you in my room? Charlie, are you in my room? Get the fuck out of here, dude. Oh my god. Og jeg svæver, jeg er alene herinde. Det er mig, ikke også? Og en heromme. Oh my god, prøv at se det. Fuck. Okay, jeg tror bare, jeg siger tak fordi I så med. Hvis denne video får 10 likes, så går jeg ud til Netto eller et eller andet sted til andre folk og stiller mig en hel masse random questions, spørgsmål, alt muligt. I kan måske skrive nogle kommentarer, så læser jeg dem lige, og skal lige se, om jeg kan huske på dem, og så går jeg hen og spørger dem, og så gør en hel masse og sådan noget. Så hvis denne video får, skal jeg lige se, hvis denne video får 10 likes, så gør jeg det, okay? Så husk at subscribe også og like. Hvis denne video får 10 likes, så gør jeg det, okay? Så ja. Men ja, tak fordi I så med, og oh my fucking god. Min fucking splatter sniper rifle faldt ned. Jesus Christ, man. Oh my fucking god.
Nå, men tak fordi I så med. Og nej, jeg faker ikke. Jeg mener det faktisk. Det er derfor, jeg er fucking bange nu. Men ja, vi ses. Put your fucking hands up.